her det er noget af det mad, du får i kantinen i dag. Noget gris, noget grøntsager og så sådan nogle sjove, nogen der laver der noget mel og noget vand og noget. Okay, mandag i uge 45. Vi mangler stadigvæk den der energy box, vi skal sætte på den Pfizer, vi er ved at lave ned i montagen. Så jeg er røgen heroppe i lightingafdelingen, hvor jeg nu sidder og øver mig i at svejse med alle mulige forskellige ting og sager. Lige nu er jeg ved at svejse i aluminium. Det er nok noget af det sværeste, jeg nogensinde har prøvet. Jeg er nu sidder og øver mig i at svejse i aluminium i et stykke tid. Og den første plade her, du kan se, den er ikke så pæn. Og så har jeg så lavet den her bagefter. Og det ligner jo rent faktisk noget, man kunne finde på en mountainbike. Altså det startede med, at det gik det rigtig godt. Og så er jeg nået herhen til, og blev det til noget herhen. Men den første del her, det kørte bare. Så har jeg lige fundet et nyt indkøbscenter. Man skulle tro, det var et sted, man kunne købe patroner, men jeg tror altså, det er mad, de sælger herinde. Den her maskine, den kører 8000 omdrejninger, og man kan intet høre. Det vi står og kører nu, det er en kontur, som jeg lige har programmeret på den her maskine. Så er vi lige på bar. Vi får os lige en burger og noget øl. Hej, guys. Til mig selv. Og kæresten. Og... Hej. You don't know my name. No, what's your name? Vincent! Vincent! Oh yeah, that's exactly. Yeah, I knew it. I knew that. Så det er rigtig godt. Og det er en god burger. That's a really nice burger. Det her jeg alligevel aldrig nogensinde i mit liv set før. Et pissoir med et fodboldmål, så kan man, når man alligevel lige står her, så kan man lige forsøge på den der bold ind i målet. Hvad for sted jeg havner, mand? Det er jo vanvittigt. Jeg er på arbejde. Det er blevet vinter her til morgen. Nu har det altså været mega varmt. Så lige pludselig, så står man op. Så er det både frostvær og snevær og alle andre ting. Men ja, sådan kan det gå. Gæt lige, da vi får i kantine i dag. Nice. Så er det så blevet fredag. Lige så koldt og fyldt med sne og is, som det var i går. Lige så mildt og varmt er det i dag. Det er ikke til at blive klog på det vejr her. Så har jeg lige lånt en cykel. Jeg er lige på vej ud og handle, fordi hernede. Der har butikkerne lukket om søndag. Man skal lige planlægge tingene lidt, så man ikke løber tør for mad på en søndag. Det er dumt. Mega lækkert vejr i dag. Helt vildt. Det er nu blevet en fredag aften. Vi er taget ud fra ishockey. Fronten i ishockeystadion. Marcel og hans kæreste og jeg. Hjemmeholdet lige bagefter 2-0, så det er noget skidt. Til gengæld, så er der nu pause, og det betyder, at vi har fået bratwurst og så en øl. Fronten er nu reduceret til 2-2, eller de har udlignet, som det hedder. Det er nu blevet lørdag. Jeg havde ikke rigtig planlagt noget i dag, så jeg skrev til Daniel. Han har så lige lavet en plan. Og det er noget med, at vi skal ud og klatre. Han er vist rimelig god til at klatre. Så er vi kommet afsted på klatretur med Daniel og hans kammerat. Vi skal 600 højdemeter op i dag. Jeg ved ikke, jeg gætter på, at vi har taget de første 100 nu eller sådan noget. Fantastisk natur at gå rundt i her. Det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Så vi er nu kommet et godt stykke op. Vi startede helt dernede ved græs. Så er vi gået herop til 450 højdemeter eller sådan noget. Nu mangler vi de sidste 1500. Og vi er ved at tage klatreudstyr på. Jeg er nu blevet bundet fast. Vi venter på, at Thomas han når op til, da de kan en standplads, hvor vi ligesom kan sikre ræb, og så skal Daniel og jeg kravle op bagefter. Det bliver spændende. Det
Here we go. Så det her lige at klatre, det skal vi klatre en 3-4 gange mere. Så, eller ikke det samme, men 3-4 gange den samme længde. Så det er godt og vel 80 meter op ad, vi mangler nu. Så langt ned. So there's a pretty awesome view up here. And out there. There's a pretty good view up here. Nu er vi nået i toppen. Det var rimelig, det er rimelig vildt der. Helt nede ved trægrænsen og nede ved den grønne mark, der er hernede. Det var dernede, vi startede med at gå. Så gik vi op ad den lille vej ind i skoven der, og så op igennem skoven op til her, hvor vi begynder at klatre. Så, men det er sjovt, og nu skal vi ned igen her lige om lidt. Single track, enduro, to bukser og grundfos trøje, så er man klar til at klatre. Okay, han kommer hurtigt ned, Daniel. Det får mig til at lide en snegl, det der. I slipped over there. And I smashed into the wall over there, so my camera got a bit scratched there. Okay. Der er gimser heroppe. Det er en form for en bjergged af en art. Oh, det klatrer rimelig godt. Det er en af de fede ting, jeg har prøvet i mit liv, det her. Så Daniel og Thomas. De går ned her nu, ned til de to gutter, der står dernede, starter samme sted, og så er det bare dernede fra, så derop til. Så Daniel, han fortalte mig, at der er nogle forskellige former for klatring, og så sagde han, at en rigtig mand, han klatrer alpint, ligesom vi gør i dag. Jeg ved ikke, jeg er åbenbart blevet til en rigtig mand nu også, så det er jo bare dagligt, kan man sige. Jeg kan ikke huske, hvad det var, han kaldte dem, men det ligner, men det ligner en ret stor solsort. Og den er øjensynligt ikke bange for mennesker. Hej med dig. Would you like a cookie? Det er det mærkelige særbrød. Fod og fugle med chokoladekiks. Det der, det er der, vi er oppe på. Jeg har nu lige taget en cykeltur til en by i nærheden, der hedder Füssen. På den gode gamle mountainbike her. Det er sådan lidt Johan-stil. Du ved, fast forgaffel og V-bremser og ingen hjelm. Jeg tror, det her det er noget gågade torv heroppe, hvor man kan kigge lidt på butikker. Jeg har nu kørt lidt rundt i byen og kigget lidt på butikker. Og nu har jeg fundet mig et sted at spise mig en pizza og drikke en cola. Så fik jeg kigget lidt på Fyrstenby og fik spist mig en pizza og lidt for... Hey! En cykelforretning. Det kunne godt være, man lige skulle derover og kigge en gang. Det er i hvert fald en ting, jeg aldrig har set i Danmark før. En svalpe cykelslange automat. Man starter 7,5 euro ind, og så vælger man hvad for en slange man gerne vil have her.
og så trykker man på knappen, og så kommer der en slange ud. Det er alligevel ambitiøst. De må have nogle mountainbikere hernede alligevel. Så har vi lige på... Yeah, nice. That's a good one. I'm gonna cut that one out. Yeah, that's gonna be a blooper. Yeah.